Ja, vi vil gerne forklare vandløbsgrafen. Og hvis vi starter heroppe, så kan vi se, at det er et forholdsvis rent vandløb, vi har. Men senere så kommer der så organiske stoffer ned i, og det er så herhenne. Og det er også det, vi kalder spildevand, som gør vand meget mere forurenet. Men så kan vi se, hvordan at vandet har en selvrensende effekt, så vandet det ligesom bliver renere og renere herhenne. Yes. Grafen den skal læses lodret ned. Ja, og hvis vi gør det, så kan vi se, at hernede er der en skala, hvor at vand det er helt rent. 7, det betyder, at det er rent, og den blå farve også. Men så her på spildevand kommer i, der kan vi så se, at det bliver utroligt forurenet, og det får en rød farve. Man kan blandt andet også aflæse det ved, hvilke dyr der er deri. For eksempel slørvingen er et meget rent dyr, altså vandløbet skal være meget rent, før de lever der. Og her hvor spildevandet kommer i, kan vi se, at der er rottehaler, som viser, at vandet er utroligt forurenet, fordi de ikke skal bruge lige så meget ilt. Hvis vi læser videre ned ad grafen, kan vi se, at der heller ikke er så mange dyr generelt, men til gengæld så iltniveauet det er ret højt. Og så er der heller ikke særlig mange af de her organiske stoffer. De stiger først herhenne, hvor landmandens organiske stoffer er ligget ned i vandet. Ja. Vi kan se, at iltforbruget her bliver mindre, og det er fordi, at der bliver sat de her organiske stoffer, som er sulfat, som kan være sulfat og nitrat. Og de bruger bakterier så til at lave respirationer med, respiration, og derfor bliver ilten mindre. Ja. Og når ilten bliver mindre, så kan vi også se på grund af, at dammyggen, den er rigtig god til at bruge de ilt, altså det er få ilt, der er tilbage, fordi at, ja, dammyggen fanger ilten, selvom der kun er lidt af det. Vi kan også godt se, at ammoniak, fosfat og nitrat bliver højere, og det er de næringsstoffer, som for eksempel bakterier også bruger til at forebygge proteiner og næringsstoffer, som de har brug for. Men da der kommer flere alger, og de skal jo også bruge. Som vi kan se, så ændrer graferne sig hele tiden afhængig af hinanden. Og vi kan se her, at de er ved at gå hen til det punkt, de startede ved lige så stille. Og det er simpelthen på grund af bakterierne, som renser vandet. Vandet det har en selvrensende effekt, og det er så bakterierne, der gør det. Og hernede i bunden kan vi også se, at det lige så stille er ved at blive renere og renere, og det til sidst kommer op på en 7 igen.